Kronprinsesse Mary lige nu i Prag på sin første officielle udlandsrejse alene. Både den store og den lille prins er blevet hjemme. Til gengæld har kronprinsessen fået andet godt selskab, nemlig Tjekkiets præsidentfrue. Topic was international institutions. Livia Klausova har været Tjekkiets første dame siden 2003. Men selv en første dame laver sin research. Fru Klausova kender sin gæst. I read about the marriage, about the royal child Christian, about the family, about the people in Denmark. Kronprinsessen og præsidentfruen skal sammen en tur ud at sejle på Moldau-floden. Men først besøger kronprinsessen Prags Universitetshospital. Vi er orienteret om endokrinologi og diabetes. And this is a part of medicine where it's a long cooperation with Denmark and with the Novo Nordisk. Kronprinsessen lytter, spørger og lader sig vise rundt. Og det er en imponeret professor, hun efterlader. For me, I thought it will be something like a politician who is not able to discuss the problems of research and concrete life, but it surprised me very, very, very much. Efter frokost mødes kronprinsesse Mary med sin værtinde, og midt på Moldau-floden snakker de to ikke om historie eller fine bygninger. Nej, de taler om rollen som første dame. Talking also about, I would say, big burden. It's responsibility. If you are somebody who is representing in some way your own country. And it's not that easy how it looks like. Men de to damer klarer det nu meget godt. De ses i øvrigt senere i aften til klassisk koncert. I dag fik turisterne i Prag noget at bruge deres kameraer til. Kronprinsesse Mary dukkede nemlig op til fods flere steder i den tjekkiske hovedstad. Hun var virkelig overalt. Hos borgmesteren, midt i menneskemylderet, i snak med gejstlige, præsidentfruen og børn. Det har været utrolig spændende, og jeg har set rigtig meget fra alle forskellige vinkler. Og jeg føler mig meget heldig, fordi det har været en rigtig stor oplevelse. Og oplevelse, det har kronprinsessen også givet til dem, hun mødte. Jeg synes bare, det er festligt, altså. Og det er det tætteste, vi nogensinde kommer på hende, tror jeg. Men Mary gemte sig nu ikke. Her er hun midt på byens gamle torv med borgmesteren. De venter på, at Prags berømte astronomiske ur skal slå helt. Og imens klokken slog, gik det op for turisterne, hvem fotograferne havde i søgeren. On vient nous dire que c'était la princesse danoise. Est-ce que c'est ça? Oui, c'est bien ça. Ich habe erst mal den Bürgermeister gesehen und ich wusste nicht, dass das die Prinzessin ist. Dann habe ich geguckt, ja, jetzt. Kronprinsessen fik nøglerne til byen Prag overrakt, drak byens skål, og så gik det videre. Næste punkt, det er Strahov Klosteret, som er fra 1140, og prinsessen skal ind og føres rundt af abbeden. Og han viste rundt i den romersk-katolske kirke, som munkene beder i hver morgen klokken 6 og igen om aftenen. Og så faldt den gejstlige herre i øvrigt for prinsessens charme. Not only nice, but also intelligent. Og som afsked til prinsessen, selvfølgelig flagende børn fra den danske koloni. Nu kunne prinsessen snart ikke vente med at gense sin egen lille purk. Så jeg savner ham rigtig meget, men jeg kom til at se ham om lidt, så. Og så tog hun hjem. Og det tjekkiske præsidentpar kommer på genvisit til november. Der er de nemlig begge to på besøg her i Danmark.